I denne video, der vil jeg give mit bud på 5 ETF indeksfonde, der kan være med til at skabe et rigtig godt fundament for din investeringsportefølje. Når det kommer til investering, så er der jo i virkeligheden 2 måder, hvorpå man kan gribe det an. Du kan være den lidt mere aktive investor. Den aktive investor, det er ham, der går ind og så vælger de specifikke firmaer, man gerne vil investere i. Man finder for eksempel ud af, at man gerne vil investere i Novo Nordisk, Tesla, Facebook, og så på baggrund af de her valg, så skaber man sig en portefølje med en masse forskellige enkelte aktier. Det er sådan den lidt mere aktive tilgang, også det man kan kalde en aktiv investor-type. Så er der den anden metode, en som jeg selv primært benytter mig af, og det er den passive tilgang. Og det er her, hvor du blandt andet går ind og så kan købe et indeks. Og et indeks, det er her, hvor du kan få aktier i mange forskellige virksomheder på én gang, blot ved at så købe et enkelt værdipapir. Og det er i virkeligheden nok den lidt mere kedelige tilgang til det her med at så investere i aktier. For det er måske i virkeligheden nok lidt sjovere at finde lige præcis de virksomheder, som du finder interessante og som du gerne vil investere i. Men der er bare mange undersøgelser, der tyder på, at det selv at gå ind og være en aktiv investor, selv udvælge de firmaer, man gerne vil investere i, det er bare meget svært at få succes med, set i forhold til, hvis man blot køber en bred indeksfond. Det, der bliver fokus for den her video, det er altså at vælge nogle indeksfonde, som kan skabe et godt fundament for din investeringsportefølje. Fordi ved at have et godt fundament, så kan der netop også blive plads til, at man også kan gå ind og så vælge nogle enkelte aktier. Så et tænkt eksempel, hvis du for eksempel siger, at 80% af din investeringsportefølje, jamen det skal bestå af den her brede ETF, som du har udvalgt dig, og så kan du benytte de sidste 20% til selv at så gå ind og så vælge dine egne aktier. Fordi så selvom det skulle gå fuldstændig grueligt galt for de aktier, du selv vælger, så har du altså stadigvæk 80% af din samlede portefølje, som er lidt mere sikret i nogle af de her brede fonde. Men lad os bare komme i gang med det, og jeg vil som sagt give mit bud på 5 brede ETF indeksfonde, som kan skabe et godt fundament for din investeringsportefølje. Der kommer også til at være en fond, der har fokus på både bæredygtighed og en, der også har fokus på lav risiko. En af de ETF'er, jeg kommer til at nævne her, det er også min egen personlige favorit af alle de ETF'er, der findes derude. Jeg kunne også rigtig godt tænke mig at vide, hvad jeres favorit er. Skriv det rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Har du ikke allerede gjort det, smid også rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Og gør du det ikke i forvejen, klik også på abonner-knappen, så kan du lettere følge med i fremtidige indhold, jeg laver her på kanalen. ETF'er kan være særlig fordelagtige til sådan noget som aktiesparekontoen, pensionsdepoter og børneopsparing. Men du kan også sagtens vælge at så investere i ETF'er for frie midler. Der kan både være fordele og ulemper ved netop at så vælge ETF'er. Den allerførste ETF, jeg har fundet frem til jer i dag, den hedder Xtrackers MSCI World. Som det ligger lidt i navnet, så er det en ETF, hvor der er fokus på verdens aktiemarkedet. Nærmere bestemt så er der fokus på den udviklede del af verden, så det er lande som for eksempel europæiske lande inden for EU-zonen, det er USA, det er Canada og Japan og en lang række andre lande, som man kan betegne som økonomisk udviklede. Hvis vi lige hurtigt skal se lidt på fordelingen, så fylder USA lige omkring 70%, EU omkring 8% og Japan lige omkring 6%. Og USA, det er altså en rigtig stor spiller på det globale aktiemarked, og derfor er det også normalt at se USA fylde så meget i en indeksfond, som fylder det brede globale aktiemarked. I det her indeks, som den her ETF den følger, hvis du vælger at smide penge efter den, jamen, så kan du altså få eksponering mod op omkring 1600 forskellige selskaber, altså fordelt ud over mange forskellige lande i den her udviklede del af verden. Det her indeks, det er nok også et af de mest populære, hvis det ikke det allermest populære, man kan finde derude på markedet. Hos Nordnet, der kan man blandt andet se, at den version, der kommer fra iShares, jamen det er den mest handlede ETF inde på deres platform. Nu har jeg så valgt Xtrackers version her i stedet for, og det er fordi den er lidt billigere end iShares version, men dækker præcis det samme indeks. Den her fra Xtrackers, den får du nemlig til en OP på bare 0,19%, set over for iShares, som er på 0,20%. Hvis vi bare lige skal prøve at se, hvordan det her indeks har klaret sig historisk set, så kan vi se, at de seneste 5 år, så har det genereret et afkast på 82%. Hvad det tidlige afkast har været, det siger jo selvfølgelig intet om, hvad det fremtidige afkast skal blive. Men jeg har valgt at tage det med til videoen her, bare lige for at vise, at det her har i hvert fald ikke været en dårlig investering de seneste 5 år. Den næste ETF, jeg har valgt at medtage, det er en, der går lidt videre end den, vi har set på nu. Det er den, der hedder iShares MSCI ACWI. Hvor vi før havde en indeksfond, der dækkede den udviklede del af verden, jamen så får du i den her ETF også eksponering mod det, der hedder Emerging Markets lande. Og Emerging Markets lande, det er de her lande, man betegner som værende under økonomisk udvikling. Det er for eksempel sådan noget som Indien, Kina, Brasilien, andre sydamerikanske lande, og det kan også være sådan nogle som østeuropæiske lande. Det indeks, der følges her, der får du eksponering mod lige omkring 3.000 selskaber.
Antallet af udviklede lande, du får eksponering mod, det er 23, og antallet af emerging markets lande, det er 26. Men det er altså stadigvæk størstedelen af dine penge, der vil være eksponeret mod den udviklede del af verden. Så selvom der er flere emerging markets lande, du får eksponering imod, så er den samlede værdi stadigvæk større hos de her udviklede lande. Hvis vi kan se på i forhold til sådan noget som risiko, i forhold til den her MSCI ACWI, set over for bare MSCI World, så får du som sagt eksponering mod flere lande ved at så investere i ACWI-versionen. Og det i sig selv, at man spreder sine investeringer mere, det kan jo ses som en måde, hvorpå du nedjusterer din risiko. Dog er det sådan, at når man investerer i emerging markets lande, så oftest vil det betegnes som at være forbundet med højere risiko. Så derfor kan man også argumentere for, at det er forbundet med højere risiko i forhold til, hvis du bare investere i det almindelige MSCI World Index, hvor du altså ikke får eksponering mod emerging markets. Personligt selv så investerer jeg også i emerging markets, og derfor synes jeg også, at den her ETF er rigtig interessant, fordi du altså får en bred, simpel indeksfond med nærmest så mange forskellige lande inkluderet som overhovedet muligt. Det afkast, den her ETF har leveret de seneste 5 år, det ligger på 72%. Den OP, du betaler, den ligger på 0,20%. Den næste ETF, vi skal se på, det er min favorit ETF. Du har måske allerede gættet det, men det er den, der dækker S&P 500 over fra USA. Nærmere bestemt så er det ETF'en, der er udbydet til iShares, der hedder iShares Core S&P 500. S&P 500, det er her, hvor du får eksponering mod 500 af nogle af de største virksomheder på det amerikanske marked. Så er det her, du får eksponering mod virksomheder som Apple, Microsoft, Tesla, Google, Facebook, Visa, Mastercard og en lang række andre virksomheder også. En af grundene til, at jeg rigtig godt kan lide den her indeksfond at investere i, det er blandt andet på grund af den meget lave OOP. iShares de udbyder den til 0,07% om året. Og så tænker man måske her, jamen S&P 500, er det et godt fundament for en investeringsportefølje, fordi den dækker jo i virkeligheden kun et land. Men det er så her, man bare skal tænke på, at USA er så stor en spiller på den overordnede globale økonomi. Så går det godt i USA, så går det som oftest også godt, i hvert fald for den udviklede del af verden, og går det omvendt dårligt, så går det også oftest dårligt for resten af verden. Og som vi så tidligere, så de her to andre indeks, vi lige havde gennemgået, MSCI World og MSCI ACWI, og de her brede globale indeksfonde, jamen så fik du stadigvæk rigtig stor eksponering mod USA. Og det er jo som sagt, fordi USA det bare fylder så meget på det globale marked. Så for mig personligt selv set, selvom det er forbundet med lidt højere risiko i og med, at du kun får eksponering mod enkelt land, så vil jeg stadigvæk vurdere den her fond, som er et godt fundament for ens aktieportefølje. Hvis vi skal se på, hvordan den her fond har klaret sig de seneste 5 år, så har den klaret sig rigtig godt, netop med et afkast på 115%. Den næste ETF, jeg har valgt at medtage her, det er en, der kan være god til dig, der gerne vil have lidt lavere risiko i din aktieportefølje. Det er den, der hedder iShares Edge MSCI World Minimum Volatility. Det, der karakteriserer den her ETF, det er først og fremmest, at du får investeringer i aktier, som også er med i MSCI World, altså globale virksomheder fra den udviklede del af verden. Det der så er fokus på i den her fond, hvor der er fokus på lavere risiko, det er, at man investerer i virksomheder, hvor der er lavere udsving. Så det vil sige, at du oftest får mere eksponering mod sådan noget, man kan betegne som value-aktier i stedet for vækstaktier. Og det vil sige, at mange af de her store teknologivirksomheder, som oftest fylder rigtig meget i de her almindelige indeks, jamen de fylder væsentligt mindre eller kan slet ikke findes i det her indeks. For at tage nogle eksempler, så kan du blandt andet ikke finde hverken Tesla eller Facebook i den her indeksfond, men du kan finde sådan noget som Apple, der dog kun udgør 0,06%, og så har vi Microsoft, der udgør 0,54%. Man kan også se i den her oversigt, der viser en sammenligning mellem det almindelige MSCI World Index og så den her Minimum Volatility Index. Jamen der kan man se her, at det er forbundet med væsentligt mindre udsving. Når det går dårligt for MSCI World, så går det som oftest mindre dårligt for den her indeksfond. Men omvendt, så når det går godt for MSCI World, så går det mindre godt for den her minimum volatility version. Altså det er som sagt forbundet med lavere udsving. Så den her fond, den kunne altså være rigtig god til dig, der ikke er så glad for at se de her store markedsudsving, vi kan opleve en gang imellem, eller måske også til dig, der har en lidt kortere investeringshorisont. De seneste 5 år, der har den her indeksfond leveret et afkast på lige omkring 60%. OP'en, du skal betale for at investere i den her fond, den ligger på 0,30%. Den sidste fond, det er en til dig, der gerne vil have fokus på bæredygtighed, også i din investeringsportefølje. Det er den, der hedder Xtrackers MSCI World ESG. Og her igen er der fokus på det her kendte indeks MSCI World, men her der er så den her ESG-tilgang også.
Så det vil sige, at der vil være rigtig mange gengangere, der vil være rigtig mange af de samme virksomheder, du får eksponering imod, som hvis du havde investeret i det almindelige MSCI World Index. Men der er bare nogle andre vilkår, som virksomhederne skal kunne leve op til. Fordi ESG her er der fokus på sådan noget som miljø og sociale aspekter, og blandt andet stilles der krav til, hvor meget CO2 virksomhederne de må udlede. Og på baggrund af nogle af de her krav, der stilles, så kan det enten være decideret fravalg af virksomheder, eller den mængde, som de udgør i indekset, kan være formindsket i forhold til, hvad du vil opleve i f.eks. MSCI World. Dog hvis man ser på den her ESG-version, set i forhold til dem, man kan finde, der hedder SRI, som man blandt andet kan finde for iShares, så er der også stort fokus på afkast, hvor SRI-versionen, der måske kan ses som værende lidt mere bæredygtig hardcore, jamen der er det primære fokus bæredygtighed og ikke så meget afkast. Den her ETF er ikke så gammel, så her der kan vi kun gå cirka 4 år tilbage, og her har den leveret et afkast på lige omkring 68%. Den OP, du skal betale for at investere i den her fond, den ligger på 0,20%. Så det her, det var altså mit bud på 5 ETF'er, der kan danne et rigtig godt fundament for din investeringsportefølje. Husk rigtig gerne at så skrive ned i kommentarfeltet, hvad din favorit ETF er. Og husk, det jeg har nævnt her, skal jo ikke ses som finansiel rådgivning. Så fordi jeg har nævnt de her 5 ETF'er, betyder det jo ikke, at du bare direkte skal ud og så investere i dem. Husk altid selv, og så lav din egen undersøgelse. Det her, det var jo bare mit eget personlige bud på ETF'er, som jeg synes kunne danne et godt fundament for en aktieinvesteringsportefølje. Hvis du ikke allerede har gjort det, smid rigtig gerne et like efter videoen. Det hjælper som sagt min kanal rigtig meget. Tak fordi du så med, til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt.